nu optager vi, Simon. Og det her, det er slikposernes første video. Simon, nej. Fy. Og det er Simon, og jeg hedder Nikolaj. Og velkommen til vores nye... Til dette raslende eventyr. Ja. Det er det spændende eventyr om en fortælling om en dreng, der hedder Simon, og en dreng, der hedder Nikolaj. Jeg vil spille Black Ops 2. Black Ops 2? Benjamin. Hvorfor er vi så lidt? Når det spiller vi Express. Ja, men det hedder banen. Altså, nå. Det er normalt Team Deathmatch. Nå, okay. Det er fordi, jeg plejer bare at hedde sådan noget, det plejer bare at hedde Express, det er, hvor man er i små hold, og så tager det 4 minutter eller sådan noget. Det er sgu da ikke noget, der hedder i det her spil. Nå. Hvad er der? Det ved jeg ikke. Det er jo lige meget, for jeg ved nemlig, at jeg kom på førstepladsen. Badass. Ja. Simon, når jeg kommer i level, jeg kan ikke huske, hvad for et level det er, det er et højt level, så skal jeg have den der Scorpion. Det er sådan op omkring 40. Wow. Tæt på 50 endda. Ja, det ved jeg godt. Shit, man, jeg lagger lige nu. Nej, det sker der. Nok på grund af, du optager med Frapsnip. Men jeg kan kræfte mig engang se, jeg var lige ved at få et kill faktisk. Selvom det lægger sådan. Eller jeg er sådan ved at opgradere sådan en pistol. Pistol? Bare så jeg kan blive mere James Bond-agtig. Ja, men du bliver da bedst sur, når du fik pistoler i zombie. Hvad? Du bliver da bedst sur, når du fik pistoler i zombie. Ja, men det var fordi, der har man ikke en chance med dem. Hvorfor? Det går skidt. Det gør det også for mig, jeg har ikke fået det eneste kill. Det har jeg heller ikke. Men der fik jeg et, og det var endda med pistol. Så kan jeg godt sige dig, så er du kvalificeret til at sige, hvad? Jeg bruger Søren taktikken med, at have sin pistol som secondary. UAV Benjamin. Simon har fået UAV. Ja, det er sgu da svært at få i det her spil. Jeg ligger sgu da med topscoren. Nej! Hvad er for noget stødtis? Jeg har også UAV, så vi kan få det lige om lidt. Dobbeltkill, Godt. Jeg er så fucking vild, man. UAV igen. Tak og brun, så for jeg kan ikke se, hvor de er henne. Wow, der. Nej. Hvad er det for en gun, du bruger? Jeg bruger den der Vector der. Vector? Hvornår får man den? Det er 16. Jeg synes, det der knife, det er altså stadigvæk overpowered. Det synes jeg ikke. Du kan ikke bruge det så langt væk fra, som man har kunne gøre. Altså, jeg stod op på en trappe, og så stod han nede i bunden, og så hoppede jeg væk fra ham, så knifede han, og så... Jeg kan godt nå dig, level 28. Godt. Jeg vil stadig bage pis. Med slikposerne skal nok vende den her match rundt. Nej. Pis. Sgu ikke, hvis I bliver ved med at ramme, som I gør. Jeg kan ikke gøre for, at jeg rammer så skidt. Jo, nørde. Hvad? Men jeg bytter hele tiden rum på C og V. Og hvad gør du så? Så knife jeg i stedet for crouch. Okay. Jeg har faktisk lært i det her i Black Ops 2. Du skal ikke... du skal ikke sigte. Du skal sådan set bare skyde. Ja. Især når man har det lasersigte, så kan man bare skyde. Nej! Okay, nu skal han lige have en pumpen i rumpen. Det skal han sgu. Shit. Var det mig, der blev skrevet til dig? Det tror jeg. Jeg sidder og optager, I skal ikke skrive til mig, jeg kan ikke lide det. Har du set nogen af dem? Jeg kan simpelthen... Jeg prøver lige at stå stille. Okay. Du ligner mig ikke meget ninja. Du ligner ham der Snake Eyeliner.
Okay, der kom der en af dem. Jeg blev bare lige chokket. Chok. Okay, UAV. Dejligt. Oh shit. Hey, jeg har den bedste score i hele banen. Jesus. Nope. Han skulle heller ingen steder. Nå. Fuck det nederen, det der. Nej, jeg vil ikke stødes. Jeg vil ikke. Jeg vil. Det hjælper ikke at sigte. Man skal kraften bare plukke ud i luften. Ja. Det er smartere. Må jeg lasersigte, så er der ingen grund til at sigte, fordi det er sgu det. Så giver man mindre i skade, synes jeg. Jamen, når det er med sigter, så er det bare sådan... Så tror jeg, man føler sig mere badass. What? Se, der sigtede jeg, og jeg gav ingenting i skade. Hvad sigtede han? Det gjorde han faktisk. Pis. Der blev vores teori lige smadret. Ja. Fuck, hvor klamt det der. Fuck, det er klamt nu, der er en, der ringer til mig. Men jeg vil have det her kill her. Vi går 5 all in. Yeah, kill. Hvem ringer nu? Nej! Sig til mig, at de lige skal få fingeren ud. Ja, det er Danny og Lux. Nej, det må du ikke. Det må du ikke. Jeg skal lige tage den bagefter. Ja. Her er jo Danny, og han har lavet en video. Eller, det siger han, når vi er færdige med det her pis. Ingen reklame for andre. Nej, kun hvis de reklamerer for os. Ja. That's the way we play, bitches. Det skal jo sådan subscribe for subscriber. Ja. De regler går jeg indenfor. Så hvis vi får 7.000 subscriber, så skal subscriber vi og få 7.000. Hvis du er sød ved også at subscribe os til 1000 gange, så skal vi nok også subscribe dig 1000 gange. Mhm. Det er sådan logikken af i vores verden. Benji. Hvor er I henne, små unger? Jeg har ikke set, at han løber deroppe. Simtex. Taber. Okay, så dør man der. Ham der i level 29, han er rimelig OP, synes jeg. Jeg kan bare godt lide, at der er en af dem, der har Scorpion, så den snupper jeg sgu bare. Det er nok ham i level 43. Ja, sikkert. Den er bare overpowered. Nej! Jeg tror, når jeg nej for lige foran dem, så dur det ikke. Men når de nej for mig langt væk, så dur det. Oh my god, så stop med at skrive til mig. De er nogle trolls. Kill med for en UAV. Au. Du fik ikke det kill mere. Ja, jeg blev så kørt ned af et tog. Det er sgu ikke fedt. Nej. Det er spand. Shit. Hey, jeg stokkede en. Simpelthen bare igennem vinduet, synes jeg. Lolololo. Og så ramte den her en eller anden grund i der zone. Hvad skete der? Hvad? Jeg gik offline på Skype. Hvorfor gjorde du det? Kan du ikke bare gå i syn, det er nemmere. Det var også et uheld, jo. Fuck, det er så sygt, det der. Jeg lavede et kill, da jeg var helt flashet. Bitches. Nu er der UAV. I know it. Så skal du også have kills, Nico. Det får jeg da også, bare roligt. Jeg har fået 3 kills for din skyld. Ja, jeg er bare ikke lige helt koncentreret. Jeg sidder bare lige og fabet lidt. Og Simon, de loyale subscribers vi får, de kan simpelthen også høre, når du siger...
Det siger jeg jo så heller ikke. Det bliver simpelthen en battle mellem dem. Siger Simon eller ej? Yeah, care package og håndekilder. Benjamin, you gonna die now. Fik du care package? Det tror jeg ikke. Han lader en camper voldgroft, han smider mig den der lille kniv, når man kommer derind. Oh yeah, Benjamin. Rolig, Simon, rolig. Nu kaster jeg lige den der. Ej, ham der Bondog Saint, han camper så groft. No. Hvad var det, du fik? Den landede uden for banen. Du er da også bare god, er du ikke? Og den der håndekilder, den kan ødelægge andre ting. Den har lige ødelagt deres UAV. Hvad? Ej, hold nu op med at cam, mand. De camper voldgroft. Og nu bruger han sin håndekilder. Gud, hjælp os. Stod der lige... 24-11 score. Fik en 14-22, mand. Det er ikke sjovt. Ham der, han er så klam. Var det dig, der døde af den? Nej, jeg døde ikke. Det var den anden. Eller en af de andre på vores hold. Ham der, han er mega nasty. Han brugte det samme våben, som jeg gjorde. Nasty. Nå. Jeg håber I kunne lide vores video, fordi så gode er vi nemlig bare. Sig farvel.